Hej, det er Johan fra NX. Vi har fået som opgave at lave en film over opgave 2. Der er både en A og en B af opgaven, og nu vil jeg starte med at fremlægge A'en. Jeg skal lige sige på forhånd, undskyld hvis jeg flimrer lidt op og ned af skærmen på den her måde, men jeg er en kæmpe ridser, der går herfra til hertil, hvor jeg kan se noget, så det kan jo godt være lidt svært for mig at læse. Ja. Elektrisk køleelement er tilsluttet batteri med spændingsforskellen på 12 volt, og styrken gennem det elektriske køleelement er 4,2 ampere. Hvor meget elektrisk energi omsætter køleelementet i løbet af 3 timer? Her starter jeg med at finde ud af, hvor mange joule den omsætter per sekund. Vi kan se ud fra opgavebeskrivelsen, at den omsætter 4,2 ampere, det vil sige 4,2 coulombs per sekund, og den har et spændingsforskel på 12 volt, altså 12 joule per coulomb. Så vi siger 4,2 gange 12 joules per sekund, det er 50,4 joules per sekund, eller 50 watt. Men omsætter så 50,4 joules per sekund. Det tal det tager vi så og ganger med 3 timer hernede. Så vi kan se, at det så giver 5,44 gange 10 femte joule. Altså omsætter den 5,44 gange 10 femte joule i løbet af de 3 timer. Til opgave B, der skulle vi efter en tilslutning af køletasken måles temperaturen T i køletasken. Grafen viser temperaturen som funktionen af tiden T efter starten. Køletasken med indhold har varmekapaciteten 2,4 kJ over Kelvin. Til tiden 2000 sekunder transporterer køleelementet varme ud af køletasken med effekten 18 watt. Her kommer spørgsmålet. Med hvilken effekt modtager køletasken varme fra omgivelserne til tiden 2000 sekunder efter starten? Bitte 1 kan benyttes ved besvarelsen. Bitte 1 det var ikke vedhæftet til den her opgave, så jeg fandt lige billeder inde på internettet ved at søge på fysikeksamen år 2012, og så hentede den. Det allerførste jeg starter med at gøre, jeg bruger billedet for opgavebeskrivelsen, ja, og tegner tangent på delta t som er 2000. Altså jeg sætter et punkt her, og så tegner jeg tangenten ud fra det. Og tangenten den svarer til delta temperatur over delta t. Nu vælger jeg altså 2 punkter af tangenten. Og men det skal lige siges, at det her bilag, det er så det er en skitse over temperaturen som funktion af tiden. Altså kølertaskens varme i form af tiden, hvor den så er aftagende selvfølgelig, fordi den køler ned. Og nu vælger jeg altså 2 punkter på tangenten. Det ene det er i 0 i x-aksen, og det andet er 6000, og hvor temperaturen er 18,5 grader og 9,5. Det kan godt være, at det er lidt upræcist, fordi der ikke er nogen decimaler, men jeg har valgt lige så godt over det skure. Her bruger jeg formlen for at finde hældningen i en lineær funktion, hvilket er y2 minus y1 over x2 minus x1. Det er nemlig hældningen, og q lige med varmekapaciteten gange delta temperaturen. Det bruger jeg til at definere effekten. Det gør jeg hernede. Og her skulle der stå P effektiv, det var bare lige en effektiv, det var bare lige en stavefejl af mig. Men jeg starter med at sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, hvor x1 det er 0 sekunder. Så gange varmekapaciteten. Og det giver så minus 3,6 watt. Det tal det skulle også give mening, at det er negativt, fordi som sagt så er den aftagende med varmen. Og nu kan jeg så finde effekten, som omgivelserne varmer med, da jeg kender den effektive effekt, som kølertasken køler med. Og det gør jeg bare ved at smide ind i 12, fordi jeg siger, P-effekt det er lige med minus 18 watt, og det er minus 18 watt, fordi at den får tilført 18 watts varme, fordi den køler ned med 18 watt, plus P-omgivelser. Og de P-omgivelser, de er så 14,40 watt. Altså vil det sige, at effekten af omgivelserne, det er 14,40 watt.